Hej, jeg skal interviewe Henrik Lykke fra Danmark. Hej. Hej. Hvordan går det i det danske lag indtil videre? Det går rigtig godt. Vi har 122 spillere med herovre, så vi er det største danske hold nogensinde. Ja. Og vi er med i dag i 62 af 155 kampe, så 40% af alle kampe, der er i dag, der er danske spillere med, så det er helt fantastisk. Er der mange, der har vundet i turneringerne? Det er der. Altså, vi har næsten med i alle rækker. Der har vi spillere, der er med i kvartfinalen. Og ved sidste VM, der var vi heldige at få 25 medaljer. Og vi er jo med i over 60 kampe i kvartfinalen med chance for at gå videre. Så vi tror, vi slår rekorden fra sidste gang med en hel del medaljer, mere end 25. Så det håber vi. Ja, det må vi håbe. Hvordan er udviklingen i Danmark de seneste 5 år? Jamen, den er lidt forskellig, fordi på Sjælland og i København, der er der rigtig mange spillere, der spiller veteranbadminton. Men i Jylland, hvor jeg kommer fra, jamen der er der knap så mange, som spiller veteranbadminton. Og det er selvfølgelig noget af det, som vi gerne vil prøve at gøre opmærksom på, at der er chance for at spille badminton, også når man bliver over 35 år. Men samlet set, så er der stor interesse, og vi er 122 nu her. Det er over dobbelt så mange som for 2 år siden, da vi var i Ankara i Tyrkiet. Så det går opad. Okay. Hvad synes du om turneringen her i Helsingborg? Er det godt, eller er det dårligt? Jamen, det er jo et fantastisk setup. Stor ros til hele korpset af folk, der har gjort det. Det er jo næsten en hjemmebane for os i Danmark. Altså, nogle de bor bare lige på den anden side af vandet. Så folk de tager det som en fantastisk tur, har familien med, og vi nyder det. En stor del af de spillere, der er med på det danske hold, de har været med rigtig mange gange. Så vi nyder det hver gang. Og rammerne her er perfekte. Hotellerne er tæt på. Og, ja. Så stor ros for det. Ja, tak skal du have. Så nu er vi klar med interviewen. Tak.